1864 var en dansk tv-serie produceret af Danmarks Radio i 2014 i anledning af 150-året for 2. Slesvigske Krig, hvor Danmark led et kæmpe nederlag til styrker fra det daværende tyske forbund, anført af Preussen og Østrig. Serien kostede over 170 millioner kroner og modtog en særbevilling fra Folketinget, en bevilling, der specifikt skulle gå til produktion af en historisk dramaserie af høj kvalitet, der kan give danskerne kendskab til vigtige begivenheder i Danmarks historie. Serien blev instrueret af Ole Bornedal, og der var med den baggrund store forventninger til produktionen. Da serien endelig blev vist på tv, var der meget kritik fra mange forskellige steder, primært at serien enten var dårligt lavet, kedelig eller meget historisk ukorrekt. En meget væsentlig kritik var, at serien havde som sit fokus at vise en parallel mellem det moderne Danmarks krigsførelse og dens konsekvenser, og begivenhederne i 1864. Ole Bornedal var selv ude og kommentere på kritikken, men forsvarede de kunstneriske valg, der var blevet taget, og mente ikke, at den politiske vinkel var forkert. Serien er pt. Tilgængelig på DR.dk, og i den forbindelse kan det være interessant at se på serien igen, og vurdere, om der var hold i kritikken eller ej. Seriens struktur. Serien er bygget op omkring to parallelle fortællinger. En, der er sat i 1800-tallet, og en anden i nutiden. Nutidsfortællingen følger en pige, hvis familie er gået i opløsning, efter at hendes bror døde i Afghanistan som dansk soldat. Selv er hun havnet i socialsystemet, og sættes til at passe en ældre mand på et gods, der er stærkt præget fortiden, og mere specifikt begivenheden i 1864. Fortidsfortællingen fokuserer på fire fiktive personer, de to brødre Laust og Peter, deres fælles kærlighed Inge og skurken Didrik. Fortællingen begynder med hjemkomsten af de danske soldater i 1851 efter 1. Slesvigske Krig. Didrik har tjent som officer, og krigen forvandler ham til et frodende monster, tilsyneladende parat til at gøre alskens ondskab. Folk omkring ham, særlig faderen, ser ham som en helt og romantiserer krigen. Didrik selv indrømmer over for faderen, at han ikke er rask. Hans tilståelse afvises, og hans nedtur fortsætter. De to brødres far har også deltaget i krigen, men med fysiske sår på kroppen, der til sidst ender med at slå ham ihjel. Sønnerne romantiserer også krigen. Laust får som gave af faderen en bajonet, og bliver meget stolt ved tanken om, hvor mange preussere den mund har dræbt. Der er altså tale om en rammefortælling, hvor fortiden skildrer sig nutiden. Men de to fortællinger er mere forbundne end som så. Godsejeren Severin viser sig at være efterkommer af Didrik, mens den unge pige Claudia er efterkommer af et barn, der blev til efter Didrik voldtog en cigøjner. De er altså i familie, og begges livssyn bliver ændret og meget mere positive af den her erkendelse. Rammefortællinger er ikke en dum idé. Og når det handler om formidling af en potentielt kedelig fortid, kan de hjælpe den nutidige stemme, der fortæller. Dog virker det som om, at det er nutidsfortællingen, der er den vigtige for Bornedal. Claudias familie er ødelagt på grund af en krig, som mange kritiserede, da den startede, og som mange stadig mener var en stor fejl. Tanken om Danmark som en stærk krigsførende magt havde altså på den måde ført Danmark på afvej og skabt ofre, hvor der ikke burde være nogen. Fortællingen fylder godt og vel halvdelen af serien og bidrager ikke som sådan til at formidle information om krigen i 1864. Claudia og godsejeren Severin er ikke særligt interessante personer i serien og kunne lige så godt have været fra en anden serie. Og hvad værre er, så de er heller ikke særlig sympatiske personer. Twistet, hvor de opdager, at de er i familie, hører ikke rigtigt til et historisk drama, men snarere en julekalender. Det tjener intet til den overordnede historie, andet end at løse en konflikt med kontrasterende karakterer. Fortidsfortællingen er også en broget affære. Det er ikke et problem at anvende fiktive personer til at vise en historisk begivenhed. Se for eksempel tv-serien Rome fra HBO. Men de fire hovedpersoner er ikke særligt tæt på de vigtige beslutninger, og tiden bruges mest på Laust, Peter og Inges kærlighedstrekant, som desværre ender i en tragedie, med Inge i kløerne på Didrik og Laust død i krigen. Serien portrætterer også i glimt Wilhelm Dinesen, der var far til Karen Blixen,
Han var en reel faktuel person. Og det havde været meget interessant at følge ham, general de Mese, D.G. Monrad, mange andre rigtige personer i større detaljer, end der blev tid til i serien. Det er en stor skam, da det havde bidraget til at gøre serien mere informativ, hvilket også var det, særbevillingen gik ud på. Historiske dramaer bliver altid undersøgt skarpt for, hvor nøjagtigt de skildrer fortiden, og 1864 er ingen undtagelse. Som udgangspunkt synes jeg selv, at der var gået op i mange detaljer. Uniformerne er meget flotte, og sceneriet er godt lavet. Særligt Dannevirke og Dybøl er meget fornemt lavet, og man får et godt indtryk af, hvordan skanserne har set ud. Men historien stopper ikke der. Serien er desværre fyldt med unøjagtigheder, som andre også har fortalt om uddybende, men nogle subtile unøjagtigheder er for eksempel. I andet afsnit spørger Peter sigøjneren Ignacio om andre folkeslag. Hvordan er tyskeren? Hvordan er østrigeren? Fornuftige spørgsmål for en person, der ikke har forladt sin egen stil, til en, der med egne ord kommer fra alle steder. Dog ville man på det tidspunkt nok ikke have lavet skelet mellem tyskere og østrigere, som altid er et mere moderne fænomen. Peter ville nok slet ikke spørge ind til tyskere, men snart til preussere, der havde været modstanderne i første slesvigske krig. På dette tidspunkt eksisterede Tyskland som et forbund af 39 selvstændige stater, hvor Østrig også var en del. Den østrigske kejser var endda forbundspræsident. At anvende de moderne nationale skel giver på mange måder god mening, men det forstærker bare ideen om, at serien har fokus på den moderne fortælling, og slet ikke 1864. Otto von Bismarcks første scene er en audiens hos den preussiske konge Wilhelm. Hvorfor Bismarck har denne audiens er ikke helt klar, men kongen ved tilsyneladende ikke, hvem han er. Bismarck var en forholdsvis velkendt person i Preussen på det tidspunkt, og havde bidraget til at besejre revolutionen i 1848. Og han var i øvrigt også en godsejer og konservativ politiker på det her tidspunkt. At kongen ikke kender ham og må spørge om hans navn, giver bare anledning til en eksposition, men der bliver en unøjagtighed. Når Bismarck dukker op igen, er han uden forklaring blevet ministerpræsident. I øvrigt var Wilhelm slet ikke konge på det her tidspunkt, men var allerhøjst regent for sin bror, der var syg. Han blev først kongen senere. Ved belejringen af Dybølskanserne beder den preussiske general Friedrich Karl ordre til et militærorkestret under Johann Gottfried Pifke skal spille marchmusik om natten for at demoralisere den danske hær. Om det virkelig er sket, skal jeg ikke kunne sige, men da man ser orkestret spille om natten, spiller de stykket Königgrätzer March, skrevet af Pifke. Det er et ret velkendt stykke marchmusik, som også er sådan en stereotyp for militærmusik, og særligt tysk militærmusik. Problemet her er, at det stykke blev skrevet efter den preussiske sejr ved slaget ved Königgrätz i 1866. Altså efter begivenhederne i 1864 finder sted. Det er en detalje, men det viser bare, at der ikke er brugt nok tid på de vigtige detaljer, men man har fokuseret på at anvende klichéer, som seere i nutiden har kunnet genkende. Det handler ikke om at informere om faktiske begivenheder, men om at skabe en eller anden situation, der kan belyse en anden pointe. Der er mange andre eksempler på disse, og jeg kan anbefale at kigge på Wikipedia, der har en liste. Den politiske situation. Noget mange seere ikke fik ud af sagen, var en forklaring på den politiske situation i 1864, og hvorfor der overhovedet var krig. Når Slesvig omtales, så er det næsten som om, det er et territorie, som Danmark er i færd med at erobre eller annektere. I første afsnit er der en scene i den lokale skole, hvor en elev spørger læreren, om man ikke mest taler tysk i Slesvig. Læreren bekræfter, men svarer, at det må de så holde op med. Slår man op i bøger om emnet, vil man se, at i værste fald var forholdet mellem dansktalende og tysktalende 1-1, og i bedste fald var der et flertal af danskere helt ned til Flensborg, og mindretal hele vejen ned til Slien.
vil sige næsten hele vejen ned til Dannevirke. Hele staten bliver heller ikke rigtig forklaret. Men det er et af de vigtige emner og en hovedårsag til, at Monrad og hans kollegaer gennemtrumfer novemberforfatningen i 1863. Seerne får ikke engang en forsimplet forklaring af statens konstruktion med hertugdømmerne, kongeriget og de norddanske kolonier. Det bliver nævnt meget henkastet, at der er Danmark og Slesvig, men Holsten, som faktisk var en hovedspiller i konflikten, er ikke nævnt overhovedet. At hele staten var en uholdbar stat, nævnes heller ikke, også selvom det var noget af det, der ansporede de nationalliberale til deres politik om, at den danske forfatning, grundloven, også skulle gælde i Slesvig. Serien portrætterer begivenhederne, som om der taler om nationalister, der ensidigt gennemfører handlinger, de ved, vil ende med krig. Troen på egen storhed bringer dem til fald. Der er slet ikke fokus på de problemer, hele staten stod med i 1850'erne, eller kongehusets krise, da Frederik den 7. ikke havde nogen arving. At inddrage hele middelalderens komplicerede historie vil nok for mange seere til at fravælge serien. Men serien informerer på ingen måde om baggrunden for krigen, hvilket er et stort problem, når nu Folketinget bevilgede penge til lige det formål, at informere om historiske begivenheder. Novemberforfatningen var på mange måder et oprigtigt ønske om at skabe en levedygtig sammenhængende stat, og at danske politikere vedtog den var ikke, fordi de i seriens ord var påvirket af euforisk dårskab, men snarere fordi der ikke var andet at gøre. At rygdækningen ikke var i orden er en anden sag, men ikke desto mindre karakteriseres de som skurkne. Tåbelige, præget af primitiv ideologi, måske endda af sindssyge. Realpolitikeren Bismarck lægges moderne ord i munden. Hvordan kan de være så dumsindede? Det er set med nutidens briller, og ikke samtidens. Man får det klare indtryk i 1864, at det er de danske politikere, der ønsker at lave forandringer, og at det er dem, der driver Danmark ud i en forfærdelig krig. Vi skal helt klart mene, at det var forkerte beslutninger, der blev taget dengang. Man kan så spørge, om vi også skal have den mening, at tyskerne, i form af Bismarck, Moltke og Wilhelm, havde en bedre løsning, som var mere fredelig og holdbar. Ønskede tyskerne i forbundet, Holsten og Slesvig, at bevare hele staten, og dermed også fred mellem Danmark og tyskerne? Nej, det er der ikke belæg for. En af grundene til, at hele staten ikke fungerede, var, at ingen af parterne rigtig ønskede den. Nogle fraktioner ønskede den måske, fordi de kunne bevare deres positioner og magt, men den slesvig-holstenske bevægelse, som var tyskorienteret, var lige så præget nationalisme som den danske nationalistiske bevægelse i København. Vi sidder og ser tilbage på historien og skal synes, at de danske aktører handlede dumt og skulle have lavet værre. Men sagen er ikke sort ud. Der var også en modpart, der ønskede et opgør, og dem hører vi intet til. Serien lader også seerne tro, at Bismarcks politiske plan blev ansporet af udmeldingerne fra Danmark, men det har snarere været omvendt. Der er klar evidens for, at Bismarck senere i sin karriere ikke holdt sig tilbage fra iscenesætte konflikter, f.eks. krigen mellem Frankrig og Preussen i 1870. At gøre Bismarck til fornuftens mand i 1864 er altså noget af et glansbillede. Den næste danske konge, Christian den 9., er også med i serien, men han er afbildet lidt tvetydigt. Da man møder ham første gang, advarer han de danske politikere mod at vedtage novemberforfatningen. Han er meget bekymret for konsekvenserne, der vil jo komme krig, og han går ikke helt ind for samme nationalisme, som politikerne gør det. Sidst i serien er han pludselig blevet skurken. Han er ikke længere den der fortaler for fred. I stedet så fortæller han Monrad, at han nu vil søge om, at hele Danmark bliver optaget i det tyske forbund. Han bliver altså pludselig en slyngel i den her serie. Seerne får ikke at vide, hvad konsekvensen af en indlemmelse i det tyske forbund vil have været, og det bliver vanskeligt for seeren at vurdere, hvad den beslutning egentlig vil have betydet for os.
den politiske situation og nutiden. Meget hurtigt efter, at de første afsnit blev vist på tv, kom der en debat om politiseringen i tv-serien. Var det bare en allegori over moderne politik, og særligt en kritik af bestemte politiske partier? Det er meget svært ikke at se det på den måde, og det fører videre til en overordnet kritik af selve DR. Hvad kan DR egentlig tillade sig at bringe på tv? De forskellige karakterer udtaler sig på måder, der nemt kan tolkes som repræsentation af bestemte politiske holdninger. I andet afsnit diskuterer Peter og Laust, hvilken værdi omverdenen har. Laust er godt tilfreds med at bo i Danmark. Har vi da ikke alt her? Er det ikke dejligt? Peter på den anden side, han er nysgerrig om omverdenen. Inge stiller sig midt imellem den, men er mere enig med Peter. Verden er en stor kage, og det vil være synd kun at smage på en lille del. En kritik af seriens historicitet hviler også på et stedværelsen af en cigøjnerfamilie. Fandtes de overhovedet i Danmark på det tidspunkt? Måske, måske ikke. Men deres tilstedeværelse bruges i hvert fald til at udtrykke holdninger. De dukker op på det fynske gods for at søge arbejde. Didriks umiddelbare reaktion er at bede dem om at forsvinde. Der er ikke brug for dem her, på trods af, at godsforvalteren råder ham til det modsatte. Der er faktisk brug for dem. Senere bliver Didriks far involveret. Han er jo også nationalist, romantiker og ikke glad for udlændingen, men han er pragmatisk og knap så højredrejet som sønnen. Hvis der er brug for dem, så lad dem blive. Som tidligere nævnt har Peter en samtale med cigøjnerlederen Ignacio og udspørger ham andre folkeslag. Den erfarne rejsende Ignacio må informere Peter om, at andre folk er lige så gode som danskerne. Plottet med cigøjnerne kan ses som en allegori over moderne dansk udlænding- og arbejdsmarkedspolitik. Nogle politikere ønsker ikke at inddrage udlændinge, hvis der er mangel på arbejdskraft, mens andre ønsker større indvandring, uanset et konkret behov. Ved afsnittets afslutning ser man den årlige høstfest, hvor cigøjnermusikerne forenes med det lokale orkester i en smuk harmoni. Det er ikke svært at konkludere, hvilken orientering serieskaberne mener er den rigtige. Gennem hele serien er der også en latterliggørelse af dansk nationalisme. Set med nutidens øjne og analyseret med vores viden, virker nationalisme en smule karikeret. Vil en bornholmer virkelig forestille sig at være tættere forbundet med en fra Skagen, end med sine naboer i Sverige og Tyskland, bare fordi de lige netop begge kalder sig danskere? Det opfattes i nutidens politiske og kulturelle miljøer ikke som god smag at have de holdninger, men i 1800-tallet var sagen nok en anden. Danmark havde længe været domineret af f.eks. fransk og tysk kultur. Den menige dansker må have følt sig fremmedgjort af staten, som talte et helt andet sprog og havde som mål at udbytte hans arbejdskraft gennem hårdt arbejde og høje skatter. Med revolutionen i 1848 og grundloven blev det definitivt ændret. Det skulle være den almindelige danskers sprog, der var statens, og der blev defineret et klart forhold mellem borger og staten, der handlede mere om samarbejde og fælles pligt og rettigheder, end det tidligere havde gjort. Selvfølgelig har man dengang tænkt på et opgør med overklassens internationale kultur og søgt at skabe samlingen ved at bygge staten op omkring nationens kultur. I dag er globalisering et buzzord. Danske børn og unge skal lære og blive dygtige til fremmedsprog, og der er en fortsat diskussion om, hvorvidt universiteterne ikke bare skal skifte over til engelsk. Det kan virke som om serieskaberne forsøger at plædere for nutidens smag og tone ved at vinkle situationen i 1864 meget negativt. De danske nationalliberale politikere tog ikke et opgør med den håbløse helstat og togtrækkeriet mellem danskere og tyske holstenere og slesvigere, men forsøgte at udbrede dansk dominans over folk, der i seriens ord ikke var det, men var nødt til at blive det. DR's anvendelse af offentlige midler. Da 1864 blev vist på tv, kom der en kritik af serien for at være politiserende og have en politisk dagsorden, myntet på at fremstille en bestemt ideologi, nationalismen, som skadelig for landet. Katrine Winkelholm, medlem af DR's bestyrelse, kaldte propaganda for offentlige penge. Den tidligere dramachef Ingolf Gabold, der dog ikke var ansat hos DR i 2014, kaldte 1864 for et slag mod Dansk Folkeparti.
Det var et stykke politisk dramatik. Det tager jeg det fulde ansvar for, har Kabold sagt. Yderligere har han sagt, jeg har hele tiden syntes, at vi var europæere i Region Danmark, og jeg synes godt, at det at kunne vælge et stykke politisk orienteret dramatik og sende det ud som et indlæg i en debat, der har været i 10 år. Jeg er hverken forfatter eller instruktør, men det har bestemt været mig, der blev spillet bold op af. Det er mig, der påvirkede, i hvilken retning 1864 skulle gå. Men det var ikke alle seerskaberne, der var helt så enige i Gabolds udtalelse. Ole Bornedal, instruktøren, sagde for eksempel, men selvfølgelig er 1864 politiserende, på den måde den tager afstand fra nationalismen. Søren Espersen, medlem af Folketinget for Dansk Folkeparti, udtalte dengang følgende. Dramatik må gerne være politisk. Min anke er, at man sætter historiske facts til side for at fortælle en politisk historie. Antydningskunst er så smuk, fordi man som iagttager selv kan drage sine konklusioner. Men i 1864 fik vi konklusionerne skovlet ned i halsen som foie gras. Også den tidligere serie Krøniken var ifølge Ingolf Gabold et politisk projekt, som med stor vægt fortalte, at socialdemokratiet har skabt velfærdsstaten, mens Borgen var lidt mere forsigtig. Efter at have sagt de her kontroversielle udtalelser i forbindelse med 1864, har han senere sagt, min tanke var at bygge et bolværk mod den stadigt stigende sindelagskontrol Dansk Folkeparti udøver. DR har siden 1970'erne fået ry for at være røde lejesvende og politisere i retning af venstrefløjen. Er det i orden, kan man spørge. Som offentlig virksomhed, der får sine penge fra skatteyderne uanset politisk kulør, bør DR vel være politisk neutral. DR påberåber sig ofte armslængdeprincippet i et forsvar mod politikernes indgreben, og argumenterer for, at det er nødvendigt at holde DR uafhængigt, så borgerne er sikret mod politisk bestilte nyheder, og at borgerne kan få et indhold, der er objektivt, sandt og troværdigt. Det synes jeg ikke, der er tale om med hverken 1864, Krøniken eller Borgen. Krøniken var ikke så bombastisk med sit politiske ståsted, men serien fortalte grundlæggende om velfærdsstatens opbygning under socialdemokraterne, og gav dem æren for de forbedringer, der skete, for f.eks. karaktererne Børge og Karen. Når de borgerlige sad i regeringen, var det ensbetydende med en tilbagegang i den positive udvikling. Dog blev karakterer som Palle, der ligesom sin far Børge, var socialdemokrat, og han blev senere SF'er, også skildret som gammeldags og reaktionær, hvilket gav lidt mere nuance til serien. Borgen var til gengæld for meget glansbilleder af, hvad der ville ske, hvis et centrumparti kom til magten. Et parti, der talte om lige muligheder, den gode tone og multikulturalisme. Man behøver ikke fortolke meget, før man kan genkende det reelle parti, der er tale om. Det er også for let at genkende de rigtige personer bag højrefløjspolitikerne. Det er altså ikke rigtigt fiktion, men et tankeeksperiment. Hvis nu det her parti fik regeringsmagten, hvad kunne det så blive til? Omvendt ender serien med, at Birgitte Nyborg flytter til højrefløjen. Ikke fordi partiet skifter kurs, eller der er tale om et opgør, men fordi det er det rigtige. Og det er jo som sådan også det, centrumpolitik bør være. 1864 mangler total politisk nuance. Det er alt for nemt at regne ud, hvem der er onde og hvem der er gode. Og vi får konklusionen presset ned i halsen af serieskaberne. Vi får ikke lov til at danne vores egne tanker om situationen. Kombinerer man det med, at den rigtige historie bag 1864 bliver kørt ud på et sidespor og groft tolket i en bestemt retning, har DR et kæmpe problem i forhold til at være politisk neutrale. DR har i nyere tid haft mange sager, der handler om misbrug af licensmidler. Ikke alt er til stede ulovligt, men bare det, at DR bruger offentlige midler på den måde, gør, at DR kan risikere at blive lukket i sidste ende. Der er indgået nyt medieforlig, der blandt andet indebærer kraftige nedskæringer hos DR, men umiddelbart virker det ikke, som om man har taget det til sig. X-Factor bliver nu lukket. I stedet kommer der bare et tilsvarende program, som godt nok ikke er vist endnu, men det virker som om, at det ikke er gået op for DR, man ikke bare kan fortsætte med de samme ting som før. 1864 har været den hidtil dyreste tv-serie nogensinde, og et søm i kisten for DR, når man diskuterer, hvordan midlerne bliver brugt. Meget af serien er slet ikke indspillet i Danmark, det vil sige, penge opkrævet til samfundets bedste, i stedet har forladt landet.
Man kan sagtens argumentere for, at det var den bedste og billigste løsning, men det er ikke det, det er for penge for. De skal lave materiale til borgerne og gøre brug af borgerne og de ressourcer, de kan give. Hvis nu DR var en reel privat virksomhed, så kunne de gøre, hvad de ville, men de måtte da også tage konsekvenserne, som f.eks. at miste kunder. Skatteyderne kan ikke vælge DR fra. Den tidligere medielicens skulle betales af alle, der kunne modtage DR, det vil sige næsten alle danskere på en af nogle meget få. Det vil sige, det var næsten en skat. Licensen er nu erstattet af en beskatning, men princippet er det samme. Vi betaler alle til DR, og bør derfor forvente, at DR forholder sig til, at borgerne ikke vil have videre, at deres holdninger er forkerte, når de faktisk er helt legitime og lovlige. At starte sunde debatter, og hvis alt kontroversielt blev fjernet, vil man nok stå med en tynd kop te. Men der må være en grænse, og den har DR ikke fundet endnu. Udover de førnævnte kritikpunkter, er der også andre ting at bemærke. Afsnittene indledes og afsluttes med montage og klip fra andre afsnit. Det er ikke unormalt. Mange serier starter afsnit med et resume, der lige forklarer, hvad plottet er indtil videre. Det er ikke rigtig tilfældet i 1864. Der er ingen sammenhæng mellem de forskellige klip, og det er ikke til at se, hvad kontekst klippene optræder i. Sekvenserne er også meget lange, og når man overordnet set kan klage over, at tiden ikke bruges fornuftigt, er det et problem, at hvert afsnit sætter tid af til klipmontage. I indledningen til første afsnit laver Inge en voiceover, hvor hun nævner navnet på mange af personerne i serien. Men det er jo længe før seerne overhovedet ved, hvem de er, så det virker bare håbløst. Søren Malling er en vældig dygtig skuespiller, og i 1864 optræder han som krigsveteranen Johan Larsen. Hans karakter er en spændende person, som man bare aldrig rigtig lærer at kende. De andre soldater kommer med mange hentydninger til, at han er noget særligt og har et ry for første slesvigske krig. Men vi får aldrig rigtig at vide, hvad det er. Igen bruges der altså tid på opbygning af en fiktiv person, der ikke oplyser seerne, men ender med at virke som spild. Johan Larsen præsenteres ikke bare som havende et ry som synsk, men som faktisk at være synsk. Som historisk serie bevæger den sig langt ud i fantasy-universet på den måde. Johan har tilsyneladende en historie med Didrik, som heller ikke rigtig blev uddybet. De er begge to soldater fra første slesvigske krig, men hvad deres historie er, det får vi ikke at vide. Vi skal føle, at der er en konflikt mellem dem, men det giver ikke rigtig noget af sig. Johan har også andre evner. I en scene hypnotiserer han den preussiske soldat Heinz til ikke i fremtiden at skydes lavst i ryggen. En handling, der gjort ender med at være totalt ligegyldig, da Heinz' kammerat bare skyder ham i stedet for. Da Lars bliver dødeligt syg, tager Johan på hospitalet og kurerer ham på mystisk vis ved at trække en isklump ud af hans bryst. Om det skal tolkes symbolsk eller virkeligt, det får seeren ikke rigtig at vide, det virker meget søgt. Hovedpersonen og fortælleren Inge optræder i flere scener som en slags social revolutionær på en måde, der er yderst anachronistisk. I en scene er hun nødt til at fortælle sin mor, at hun er blevet gravid. Og moren reagerer meget tidstypisk ved at tale om alle de problemer, hun nu vil få, fordi hun er ugift, og faren til hendes barn er sendt i krig. Inges retort er en barnlig besked om, at moderen og faderen de er meget gammeldags, og der er nye tider, og hun skal have barn med den, hun elsker. En situation, der i 2014 er helt normal, men bestemt ikke har været det i 1864. Moderen skal fremstå som ond og koldhjertet, men i virkeligheden er hun bare en realist og fremlægger de hårde fakta for Inge, der på mange måder bare har været uansvarlig. Selvfølgelig bliver Inge smidt ud af sit barndomshjem, hvilket er en ond handling, men den har måske faktisk også været mere typisk, end man skulle tro. I en anden scene tilbyder Inge at hjælpe på felthospitalet i Dybøl, men lægen afviser hende, fordi hun er kvinde. Inge svarer at redegøre for, hvorfor kvinder sagtens kan hjælpe til i krig, og anklager lægen for at være gammeldags og diskriminerende.
Det er bemærkninger, der hører sig til i 2014 med en livlig debat om ligestilling og kønsroller. Men i 1864 var den debat ikke startet. Som meget af den anden kritik virker det som om, det er vigtigere for Bornedal at tale om moderne dilemmaer og diskussioner, end dem, der faktisk fandtes i 1860'erne. Ole Bornedal har forsvaret sig med, at han faktisk har støttet sig til historiske fremlægninger af 1864. Mestendels Tom Buk Swientys bøger om krigen, Slagtebænk Dybøl og Dommedag Als. Selvom bøgerne er godt skrevet, er det som sådan ikke godt nok at støtte sig til én udlægning af fortolkningen. Og særligt udlægningen af Monrad er blevet stærkt kritiseret for at præsentere ham som sindssyg og have en længere periode med udbrud, hvor det muligvis kun har været under hans tid som statsminister, at han har udvist så stærke tegn på at have en egentlig diagnose. Er serien god eller dårlig? Selvom jeg synes, serien fejler på stort set alle områder og misbruger de mange penge, som staten har lagt i produktionen, så vender jeg alligevel tilbage til serien en gang imellem og ser bestemte dele af den. Særligt afsnit 7 om slaget ved Dybøl, synes jeg er vældig godt lavet og spændende, og ser bort fra mange af de problemer, som har været tidligere i serien. Men overordnet er serien mislykket. Den oplyser ikke serien om krigen, dens årsag eller konsekvenser, og ender med at virke som en dårligt sløret kritik af moderne politik. En kritik, som det ikke nødvendigvis sømmer sig for DR at fremsætte.